Så er vi inde på Minecraft, og vi skal fortælle en joke. Sådan der. Så er vi hernede. Hold da, helt kartoffelmos, I har skrevet mange jokes. Okay, vi tager nogle af... Vi tager den her. Hvad gør Spider-Man, når han har drukket sin kaffe? Han æder koppen. Det var faktisk okay, grineren. Det var lavet af Buller Bar 22E. Tusind tak for joken. Hvis du derude gerne vil være med i en video, så kom ind på vores Minecraft-server, minecraft.dk, og skriv en joke og smid her. Den EP'en er nede i beskrivelsen, og så kan I også spille sammen med os. Oh my god, hvad skete der? Fyret det styrtede. Åh, nej, hvad skete der? Åh gud, jeg var på vej til Alperne. Jeg var på vej på en mega fin bjergbestigningstur. Og så falder flyet ned fra himlen. Åh gud, nej, flyet er styrtet. Åh gud, og jeg er den eneste overlevende. Hvad er der her i? Nå, spændende sager. Men hvad skete der, åh gud? Hvor han er jeg? Okay. Nej, noget af flyet ligger der. Oh my god, jeg må skynde mig over og se, om der er nogen overlevende. Efter jeg lige har taget tingene her. Ah, der er jo helst ikke nogen andre, der skal tage det. Hov, hvad er det der, ikke? Hold da op. Der var mad. Det kan også godt være, at jeg kommer til at skulle få brug for mad, kan man jo sige. Hvis det nu er, at jeg skal være her i lang tid. Okay, er der flere kister et sted? Nej, okay. Men der, jeg tror, der var noget op foran. Åh gud, det her det er spændende, sagde jeg. Ej, det er faktisk rimelig rystende, fordi... Prøv at tænke, hvis... Men er der en overetage? Ej, hoho! Ej, hvor cool! Nej, jamen... Jeg skal lige hurtigt ryste sveden af min pande. Fordi... Hold da op, et stort fly. Ah, jeg er lige styrtet ned med et fly. Hvad sker der, Emil? Hvorfor er du så rolig? Det... Okay, det der, det var sådan en motor, kan jeg se. Og det må være vingen. Okay. Så forstår jeg bedre. Hvad er der heromme? Huh? Nå, der var ikke så meget. Okay, vi skal altså op på øverste etage. Det er helt sikkert. Så vi skal lige hurtigt. Kan man ikke komme derop? Det tror jeg godt, man kan. Ved at hugge noget jord, måske. Ej. Ikke mindst. Hold da helt op. Så er man lige styrtet ned med fly, var det ikke alle, der lige kan sige, at man har gjort det. Så er vi op. Ej. Oh my god. En papegøje. Hejse, hanøj. Hvad laver du her? Jeg er kaptajnens papegøje. Okay. Ved du, hvor kaptajnen er? Han er død. Ej, nej. Ja, det er ikke så god. Jeg åbner lige døren, så du kan flyve ud, mester. Åh gud, nej. Okay. Sådan der. Okay, sådan der. Og sådan der, så må jeg hoppe derover. 3, 2, 1, go. Okay, det fungerede vist ikke helt. Så bliver jeg lige nødt til at hugge noget mere her. Åh gud. La. Men hvis jeg er den eneste overlevende. Hvad er I så? Det er da rimelig vildt. Det er da ikke så godt. Det betyder, at der er mange, der er døde. Okay, nu. Sådan der. Der er jo vist ikke rigtig noget spændende der. Nå, men hold da op. Altså, er vi landet på en øde ø, eller hvad sker der lige? Ej, der er papegøjer derhen. Oh my god, hvad er det herovre? Hvad er det der? What? Okay, ej, der er bambus, haha. Hold da op. Okay, hvad er det her for et sted? Det ser da helt vildt ud. Ej, nej, hvad er det her? Og papegøjer og pandaer, og nej, der er også noget derinde. Okay, what? Nej, hvad er det derinde? Okay, der er zombier. Jeg tror lige, jeg bliver nødt til at beskytte mig selv her. Vi kan ikke rigtig komme ind lige nu. Så jeg bliver nok lige nødt til at... Wax. I må ikke dræbe mig. Jeg kan heller ikke heale lige nu, så det er ikke så godt. Okay. Wax. Sådan der. Okay, jeg bliver lige nødt til at spise noget kylling her.
Fordi jeg skal simpelthen lige ind og se, hvad det derinde det er. Sådan der. Okay, vi har en økse i hvert fald. Så kan vi komme her ind. Okay, jeg blev lige nødt til at gemme mig. Hold da helt kartoffelmel, der er mange. Der er altså mange monstre. Så, wax, wax. Nej, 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 wax. Sådan der. Wow! Wax, wax, wow, wow. Nej, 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 jeg vil ikke dø til et skelet. Det er helt sikkert, det er helt sikkert. Jeg skal slet ikke dø lige nu. Jeg tror simpelthen, jeg gør det, at jeg blinder mig ind i... Okay. Nej, de bliver ved med at komme. Hvad er det her for et sted? Åh, oh, gud, jamen, nu har jeg en fakkel. Ah, den tager jeg lige hurtigt og sætter igen. Sådan der. Sådan der, okay. Jeg tror simpelthen, jeg bliver nødt til at blande ind med de andre. Sådan der, okay. Ah, sådan der. Her kommer jeg. La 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 la. Au! Nej, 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 nej. Ikke nogen skeletter. Oh my god! Jeg har fundet en skat. Au! Nej, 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 nej. Hvad er det her for et sted? Så der. Au! Hvad er det her? Okay. Ej, nej, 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 nej. Jeg vil ikke så... Okay. Wow. Ej, der er også noget der. Hold da op. Okay, sådan der. Oh, nej, nej, nej. Okay, han fandt mig. Hvad, den her, den virker da slet ikke, den her hjelm. Eller det her skelethoved, som det hedder. Jeg må nok hellere lige skifte til armor igen. Au. Ja, bliv du der, Ido. Nu bliver jeg altså lige nødt til at finde ud af, hvad det her sted er for noget. Oh, wait, what? Okay, der er altså noget derom bagved, tror jeg. Ej, okay, det var bare den ting, eller hvad? Ja, det var bare den. Okay, nu har jeg altså... Åh, oh, jeg fik jo en diamanthjelm. Okay, det her, det er altså rimelig vildt. Det her, det er noget af det vildeste, jeg har prøvet. Okay, der er ikke... Ah, der var en spawner derinde. Den skal vi have hugget så meget. Nå, det kan vi ikke, okay. Og der var også en spawner. Og der er ikke noget derinde, nej. Okay, hvad med her om bagved? Der var også en spawner. Men der er ikke nogen kister. Okay. Au! Hvorfor de bliver ved med at komme? Au. Sådan der. Oh, oh my god, jeg fik en bue. Jeg fik en bue. Au, au, nu dør jeg. Farvel, ha' det godt. Hihi. Ha, ha. Okay. Ej, der bliver ved med at komme monstre, det er helt sikkert. Okay. Uha. Hjælp mig, papegøje. Okay. Nu skal vi altså lige have de sidste ting herinde. Nej! Oh my god. Okay. Sådan der. Nej, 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 nej. Okay. Hvad er det her for et sted? Hvad er det der for et håndtag? Og det der. Hvad sker der så? Oh my god. Er der sket noget? Okay. Hvad med hernede? Der er heller ikke sket noget. Okay. Åh nej, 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 nej. Okay. Jeg skal lige hurtigt spise noget mad her. Hvad er det her for et sted? Au! Er der ikke et sted, der er åbnet op eller sådan noget? Au! Au! Sådan her, okay. Au, okay, hold da op. Du er da godt nok en hovedpine, kammerat. Au! Sådan her. Nej, nu bliver det... Åh, oh, han har en enchanted bue, ham der. Oh my god, jeg fik den. Jeg fik den. Yes. Okay, så skal vi altså skynde os væk. Medmindre jeg åbner op for noget herover. Nej, det gør jeg ikke. Okay, okay. Hold da hele kartoffelmel. Woo, okay. Det var noget af et flystyrt, vil jeg sige. Altså, hvad er det her håndtag for nogen? Okay, dokie. Jeg har lige fundet ud af, at den bog, jeg fik derfra, det er sådan set en silk touch bog. Altså en silkeberøring. Det vil sige, at vi kan lave
en pickaxe, og så putte den her på, og så gå ned og enchant den, og så hug alle spawnerne. Det er simpelthen genialt, men vi skal altså først lige have noget træ. Er der ikke noget træ hernede? Jo, det er der. Okay. Så vi skal lige have hugget noget træ her, så vi kan få lavet et crafting table. For det er rimelig vigtigt. Okay, så tager vi også lige... Nej, vi tager det her. Sådan der. Og vi skal altså også lige have... Nu stopper det simpelthen, kammerat. Ikke flere zombier. I hvert fald ikke lige om lidt, fordi der har jeg simpelthen nok til at kunne hugge jeres dumme spawners. Skal vi prøve at se, om vi kan ramme... det ved jeg ikke. Skal vi prøve at se, om vi kan ramme 1000 likes på den her video? Og så skriv da meget gerne en kommentar eller sådan noget. Det kunne bare være så hyggeligt. Nu stopper du simpelthen, kammerat. Ja, så. Jeg var så tæt på at hugge den. Nej. Nu er det nok. Så nu får du simpelthen. Og. Nej. Nej, hvor er jeg dårlig. Okay. Sådan der, kammerat. Okay, jeg skal skynde mig at hugge noget træ, før der kommer flere efter mig. Okay. Sådan der. Kom så. Yes! Okay. Nu har vi i hvert fald nok til et crafting table og nogle pinde. Au. Sådan der. Så laver jeg det lige heroppe. Sådan der. Og så laver jeg... Sådan en her, simpelthen. Ja. Au! Nåede jeg overhovedet at lave den? Nej, det gjorde jeg ikke. Sådan der. Nu stopper du! Det her, det er da til at gå amok over. Sådan der, nu kører vi her nedad. Vi har en diamanthakke, mine damer og herrer. Så nu skal vi bare skynde os. Åh nej. Nej. Det var ikke et enchantment table. Åh gud. Vi skal bruge en anvil. Okay, den må vi skynde os. Og kigge, om de har herover. Så må vi jo lige hoppe parkour her. Wax! Okay, det var jeg dårlig til. Sådan der. Okay, hvad er det her for et sted? Er der nogen? Juhu! Det ser lidt tomt ud. Hvad er det her for et sted? Nå, jamen. Nå. Jamen, så kan vi jo bare gå videre, kan man sige. Gud. Der er også noget derovre. Hej, pandaer. Så skal vi hoppe parkour. Okay. Okay, jeg hopper bare parkour på de her lille pads her. Ej, og nu har jeg ikke mere. Sådan der. Okay. Og det er nat simpelthen. Sådan der. Nej, gud. Sådan der, okay. Så er vi herovre. Hvad er det her for et sted? Der var en uhyggelig lyd lige der. Noget papir simpelthen. Kan I vide, hvad det er til? Og hvad er det her? Det skulle forestille vandhaner. Okay. Er der noget heroppe? Nej. Okay. Hvad med herinde? Au! Oh my god! Det er en fælde! Oh my god! De her pile, de skal jo bare have giftpile. Au! Gud, nu bliver jeg ramt af gift. Nej, det er ikke godt. Okay. Det her, det... Dem tager vi simpelthen. Der må altså være et eller andet her. Siden at... ja, det er der også. Okay. Siden at der skulle være fælder. Så nu går vi hernede af, mine damer og herrer.
kan vide, hvad der er hernede. Ah! Okay, de får mig godt nok meget. Hvor mange... Okay, vi bliver lige nødt til at give slip på nogle ting her. Jeg tænker, at vi skal give slip på jord, sådan der. Så har vi plads til flere pile. Sådan der. Okay. No way! Yes! Oh my god! Hvad er det, der er nede under? Det er sikkert en fælde. Okay, jeg må lige skynde mig at tage den der. Og hvor meget... Okay, den har 4 i. Jeg tager sådan der. Eller vent, jeg gør lige sådan her. Jeg smelter lige de her buer sammen. Fordi så har jeg en større bue. Sådan der. Hvad er der herinde? Der er også en kist. Men altså, hvad sker der? Okay, der er altså meget at udforske her. Og det tænker jeg, at vi gør i en anden video. Så jeg vil bare sige tak, fordi du gad at se med. Husk at like videoen. Og ja, hej hej.